Det er Afghanistan, ikke? Mhm. Det der er Danmark, ikke? Kom. Ja. Kom. Far. Mhm. Rejser du igen? Det er for at sikre og hjælpe civilbefolkningen, så de kan få et liv. Salam alaikum. Bye bye. Så de kan genopbygge deres land. Hvor vi går på patruljer og føler os som skydeskiver. Drengene er magtesløse, altså de må ingenting. Mændene kan ikke rigtig se noget formål med at gå. Det er fordi, at jeg er nødt til lige at fortælle dig, at Julius han har altid været op og slås med de andre drenge i dag. Vi skal have lagt en sonde på ham. Du er super god. Det må hun er hele tiden. Hallo? Kan I høre mig? Jeg hører dig. Hej. Hej, skat. Og du har det godt? Jeg har det fint. Fortæl mig, hvis det er et andet. Jeg har gået fra hjem. Vi skal have os ud nu. Jeg skulle da ligeglad med, hvem der er derinde for helvede. Så sig jeg ved, hvem der er derinde! Chefen sidder på dit kontor. Jeg skal oplyse dig om, at du er sigtet for at have bombet et civilt mål, og derved forårsaget 11 civiles død. Jeg havde en stærk formodning om, at der befandt Taliban inde i... Stopper lige der, Claus. Havde du piger lige? Han siger, at hans mænd ligger og bløder af. Det må da være hans pligt at redde sine mænd. I den her butik, som er min butik, der sælger jeg frifelt. Moral og etik, det er slet ikke min afdeling. Hvad fanden skulle jeg have gjort? Det handler ikke om, hvad du skulle have gjort. Claus, det handler om, hvad du gør nu.